Jamen så bliver det jo morgenstund igen. Det betyder jo, at der er en del mere i livet. 18 grader, når man vågner her på Øgåø. Jeg går af. Prøv lige her. Der er godt nok vildt mange både her. Ja. Tja, så må jeg jo se, hvad dagen bringer. Hvad der falder ind. Tænkte jo bare på, at det var da godt, jeg ikke kørte en 3000 km til Spanien og lige så meget hjem igen. Og her er det godt nok fint. Det er jeg må jo sige, at hvis der er nogen, der har i sinde at tage ud på Øgåø og de andre øer herude i Skærgården og campere rundt omkring, så opgiv det. Der er ingen pladser nogen steder. Der er kun vejen og havnene. Så det kan da kun blive godt. Okay. Holde øje med, at der ikke sker noget. Har du set udenfor? Og hvis nogen skulle undre på, hvordan, så skal der jo... Det er jo ikke ligesom derhjemme. Der skal jo tømmes vand. Der skal tømmes toiletter. Og der skal jo frisk vand på en gang imellem. Og hvis der er nogen, der kunne tænke sig at vide, hvor lang tid det går, så har jeg jo 120 liter vand i tanken. Og jeg bruger noget, der ligner 10 liter om dagen. Og toilettet, det holder meget nemt en uge for mig. Så det er jo sådan set det, hvis der er nogen, der er interesseret. Ja, det er jo sådan set synd at tage heroverfra nu, det er virkelig blevet sommer. Den her er rundt 20 grader nu. Men nu er det jo sådan ligesom også fredag. Så jeg er bange for, at der kommer rigtig mange mennesker. Og det er også dyrt at være herovre i min verden. Og de sejler jo i den grad frem og tilbage i et væk. Så der er nok kun 5 minutter ventetid, så er jeg ombord igen. Ja, det kan man jo selvfølgelig ikke se. Men det er jo Stenefærgen, der er på vej til Frederikshavn der. Ja. Det er jo skrubskørt. Det er billigere at køre nedenom med en autocamper. Men det var jo faktisk en svensker sidste år oppe ved Götakanalen eller et eller andet sted der. Der anbefalede jeg mig at tage ud og se de her øer her. Han så dem ikke så tit, fordi det var hans egen baghave, så det var jo ikke så sjovt. Men jeg vil give ham ret. Det er et kønt sted at besøge. Det kan kun anbefales. Det er altså bare helt klart som om, der er nogen, der har strøget vand her til morgen. Nu stille er der. Helt modsat som i foregår. Der er jo godt nok lige en frisk vind. Der har I kølig herovre. Så broen igen. Så er det bare. Her går det jo så af den gamle hovedvej. Hvor til Varberg. Og hvor banen. Jeg tænker på, at hvor mange 100 gange jeg har kørt her. Det runder sikkert 1000. Det føles helt hjemmeligt. Og se vejen som den er i dag.
Der er både 30 og 40 og alverden chikaner. I sin tid, der skred en lastbil mindst 100 heroppe igennem. Verden er virkelig blevet anderledes. Varberg er jo fuldstændig om. Så industrihavne havner det hele snart blevet lamt til. Ja, hvad hedder sådan noget færværk? Den herinde kan man da holde uden at betale formue for lige umiddelbart. Nå ja, så skal vi sådan set bare lige have luftet den bitte. Have lidt at spise. Og her, mod Gætterøen, må man jo faktisk holde 6 timer. Gratis med en autokammer. Og her om bagved, der er en bom, man kan betale for at komme ind, og der er også, så man kan komme af med sit spildevand og så videre. Og nede på havnen er der jo nogle dyre pladser. Jeg ved som ikke engang, hvad de koster her pladserne, men jeg ved, at nede på havnen, der er det godt nok dyrt. Kom ud. Og det er jo sådan noget med, at hvis man ikke har en mobiltelefon, så kan det ikke lade sig gøre at parkere herinde faktisk. Jeg vil ikke sige, at det er her et bra sted at holde. Han kunne selv støj for alle de lastbiler og alt muligt andet. Men sådan er det jo. Tja, så var der jo lige en mystisk type, der var på vej over til min kammer, der står med døren åben. Fordi jeg var heromme på den anden side. Ja, jeg lurede ham. Han skal ikke vende ryggen til noget. Jeg har da trods alt rejst rundt i over 50 år. Fantastisk fugle- og naturreservat her. Og ja, over på en af de små øer deroppe, snakkede jeg faktisk med en svensker og fik en app af ham, der hed Merlin. Og når man har den på sin telefon, så kan man faktisk gå ind og lade den lytte, hvad det er for en fugl. Og for at vide, hvad det er for en fugl, selvfølgelig også se den. Det er sgu da smart. Så den her til middag. Og selvfølgelig med kaldes på brødet og på pokens brød. Og så går det nok med en mexicanøl, men altså, jeg vil ikke diskutere smagen eller konsistensen af kaldes eller pokens brød. Man skal bare have det, når man er i Sverige. Og så var jeg jo kørt ind for at gå op til at se nogle vandfald op mod Borås, men filmen mislykkedes desværre, så jeg har de her stillbilleder derfra. Ja, så kører vi fra vandfaldet igen. Hej. Det er godt græs, I får jer. Ja. Hvordan går det, formand? Du er stadigvæk ude efter turen, selvfølgelig. Ja. Kører der lige hen over en sten, eller hvad det var? Nu får jeg se, om vi kan komme over banen igen. Ja. Jeg måtte have fuld luft på luftaffyringen, for jeg var sikker på, at den gik over banen. For det var sgu godt nok lidt af en pukkel her. Ja, det var så. Men det gik da. Uden at rykke hverken spildevandstank eller nogen ting af. Jeg kører som regel altid på de største veje, jeg kan finde. Det er da de mest interessante. De dyrker mælkebøtter. Det er jo da en god ting. Hvad? Er nogle finkøer? Er det? Det er sten der og ting og sager overalt. Så kommer der vist en modgående. Jeg må nok heller lige finde den mødeplads herhen. Så det kan komme til at passe med ham. Ja, han kommer der. Jeg ved ikke rigtig med de legende børn der. Enten er der nogen, der har kørt over de børn, ellers har de ikke nogen. Og det er ligesom de skilte med elge på. Der er ingen elge mere. Det var der førhen. Men det er godt pille skilten ned. Jeg kan bare godt lide her i Sverige og i Finland. De kører i biler fra før verden, de har lavet.
Den skulle lige så stor som min camper. Og hvor heldig at få. Ja, der er måske lige en plads mere alligevel. Og der kommer færgen lige for dig. Jeg synes, det er ret hyggeligt her. En gammel stenleje eller sådan noget. Hvad hedder sådan noget? Ret fint. Med kattegat lige derude og græd noget i den retning. Og myret på trappen. Og der har vi en lille forret. Og så kan vi jo godt gå i gang med det. Ikke nu. Fin vejr hernede. Lige før Halmstad. Grotvig. Det er jo ikke nemt i den her del af Sverige, hvor der bor så mange. At finde et sted at holde en støvede parkeringspladser. Så videre. Så må det blive æblet at betale for en havneplads igen. Men er sådan set også fint nu. Ja, masser af tid. Så jeg fyrer lige op i kokgrillen her. Så skal det jo nok gå helt på et tidspunkt. Og den bitte, hun lurer lidt på rottweileren om på den anden side. Så lige et trick, jeg bruger, hvis det var interesse, så når jeg sådan her, det man hælder ud. Jeg holder altid lige børsten over hullet, så, ikke? Inden jeg lukker op. Fordi man kan altså meget nemt stoppe vasken i sådan en her, det kan man bare. Og når man så ligger det lige der under, ikke? Det der snit. Grill her, ikke? Den er simpelthen været med mange steder. Så jeg har den også med på, da jeg havde sportsbogven. Så der stod den bare ombord, fordi der sker jo ikke noget med det, den står på en glasfiberbåd et eller andet sted. For den bliver aldrig nogensinde varm. Det er simpelthen en genial grill, ikke? Og så smider man jo bare sine grøntsager, hvad det har hernede. Og så kan det bare ligge der. Og så bagefter, så kan man jo snitte lidt ovenpå. Jeg synes simpelthen, det er genialt, ikke? I det her gong-gong-biler. Ja, jeg er oppe, hvor unge mennesker jo kører i sådan nogle, i stedet for en skide scooter. Ja. Jeg så for en sikkerheds skyld. Gammel fjumrøv, han kan vælte både bord og grille det hele. Så kan man jo selvfølgelig jeg kunne jo lige tage den lidt med fingrene, selvom den er ved at være godt varm, og stille den derned, så der ikke sker flere ulykker med den. Det er jo sådan set en genial ting, ikke? Jeg tænkte dig at gå ud og få flere kopper. Godt. Det er god. In Deutschland gekauft. Hühnerbrust. Ja. Der har de simpelthen sat en hundegård op omkring bilen. En hundegård. Og tæpper. Og jeg ved aldrig. Altså, det kan godt være vanskeligt at køre. Og hun tænker bare, er der ikke flere goffer? Hvad har? Det er for dårligt. Ja. Ja. Og her er det dejligt at være menneske, så er jo, hvis du skulle se det. Livet på glid. Hun har en YouTube-kanal. Livet på glid. Se hende. Kollejna. Så sidder jeg jo lige og tænker på, at når man bor på de her staldpladser, så kan de bare godt lide at tage for strømmen også. Og for det første har jeg jo ingen ledning med, for den har jeg ikke noget at bruge deres strøm til. Så jeg synes faktisk, det er lidt træls, at
Der kommer sgu lige en scooter. At man skal betale for noget, man ikke bruger. Jeg betaler jo heller ikke for faciliteter, som man kan. Men selvfølgelig, de gør jo alt for at tjene penge. Jeg kunne jo selvfølgelig også bare lade være at køre ind. Og køre ind i landet. 50-100 km eller noget i den stil. Så har jeg nok fundet et lille sted, hvor jeg kunne holde gratis. Valget er frit. Og så lige lidt hvidløg dernede her til de sidste minutter, ikke? Og så stregflasker, de er rent varmt, ikke? Lidt olie på. Og så på med bøffen, ikke? Sådan. Og den her. Og det der stykke flæsk, han lokker mig til at købe i Meny. Jeg ved sgu ikke lige, hvor længe det skal have. Det skal nok også have længe sådan noget. Ikke meget forstand på kuldekød og fjerkræ. Det må jeg nok indrømme. Vi prøver. Ja, altså, en halv time, det er rigeligt. Det er sådan nogle små asparger, hedder det jo. Og ja, 5 minutter til hvidløgn, selvfølgelig. De skal ikke have mere, så. Jeg er lige lidt bagefter med kød og andet. Men det er jo fint nok. Så ligesom i Frankrig, så bliver der bare en ret mere. Så skal den bare lige pelses. Så er det helt klar. En kopgrill. Hvis der er nogen, der ikke kender sådan en. Så runder den faktisk 400. Den runder 400 grader, når man fyrer på. Så den er faktisk udmærket at lave pizza på. Men det kan vi da vende tilbage til en anden dag. Ja, jeg tænker lige på, hvad er menneskets basale behov. Åndelig udvikling. Udvidelse af bevidstheden. Mad, vin og søvn. Jeg vender lige tilbage, hvis jeg kommer til mere. Oplevelser selvfølgelig. Det. Så tror jeg ikke, der er mere. Ja, jeg vender tilbage. Færgen er snart helt væk derude. Rotvik. Ja. Og en hot top er det også. Og alle dem, der nyder aftenstemningen oppe på bjerget. Eller hvad kalder man det? Kanten af stenbrud. Så er det sgu lige før vi mister solen. Grillplads. Og Martin, der faldt imod sin vilje. For alle klapper og griner. Og da der desværre igen var forsvundet nogle videooptagelser, så har jeg lige lidt foto herfra. Et par kyststeder fra Varberg og ned mod Halmstad. Et par fotos fra Glommenshavn.